Velkommen til podcasten Fremtidens Arbejdsplads, hvor vi i dag har fornøjelsen af at dykke ned i en verden af kunstig intelligens med en af Danmarks førende eksperter på området, Erik David Johnson. Erik er Chief AI Officer hos Delegate, hvor han bringer en unik kombination af humanistisk indsigt og teknisk ekspertise til bordet. Han har en baggrund inden for sprog, kognitiv semantik, analytisk sprogfilosofi, kombineret med en kandidatgrad i Software Engineering fra IT-universitetet i København. Erik har også dokumenteret erfaring med implementering af praktiske AI-løsninger, der er brug i erhvervslivet. Hans arbejde spænder over vigtige områder som deep learning, generativ AI og de indre mekanismer i avancerede sprogmodeller som ChatGPT. Udover Eriks professionelle virke, så har han også haft indflydelse på det politiske og etiske landskab inden for AI. Som viceforperson for IT-branchens New Tech Policy Board spiller Erik en central rolle i at forme fremtidens politik omkring generativ AI og sprogteknologi. Og apropos New Policy Board, så er de netop udkommet med en ny AI-visionsudspil, der indeholder 5 konkrete forslag, som skal være med til at sætte retningen for Danmark. I dagens samtale så vil vi dykke ned i, hvordan AI påvirker og vil fortsætte med at transformere fremtidens arbejdsplads, særligt inden for IT-branchen. Vi vil også komme omkring emner som etiske overvejelser i AI, fremtidens teknologiske trends og hvordan Danmark positionerer sig i det globale AI-landskab. Erik, velkommen til. Tusind tak. Tak fordi du vil være med. Tak fordi jeg måtte komme. Og jeg skal også lige, det jeg skrevet her, jeg skal lige huske at sige tillykke med jeres nye AI-visionsudspil. Tak, ja. Den ligger her. Yes. Og jeg har skimlet den igennem. Jeg har ikke læst den helt igennem, men jeg har set nogle af de her forslag. 5 konkrete forslag. Og det er ikke fordi, vi skal som sådan dykke ned i dem. Jeg synes lige, jeg vil liste dem. Noget omkring AI skal være en borgerrettighed. Dansk fodaftryk i AI sprogmodeller. Flere og bedre data. Ny AI Impact Fond. Og så alle skal lære noget om AI. Og det er jo derfor, vi også lige sidder her. Ja. Det er, at vi skal lære noget om AI i dag. Yes. Vi talte indledningsvis omkring det her med, det står jo meget derude, der er meget omkring kunstig intelligens. Og det kan være svært for mange at sådan lige at holde hovedet og hale i, hvad der er op og ned, og hvad der er rigtigt, og hvor finder man informationen. Jeg har selv skrevet på et tidspunkt faktisk en klumme til en artikel i Computerworld også omkring det her med, at en god tommelfingerregel, det er, at hvis man falder over de her selvudnævnte eksperter, så skal man lige være måske lidt skeptisk. Ja. Men du er om nogen en ekspert inden for det område, du arbejder med jo, i tak. mange år. Jeg prøver. Det vil jeg sige. Kan du fortælle lidt omkring, lidt om dig, og så ud over det, jeg har lige lavet, og så dit arbejde hos Delegate? Ja, det kan jeg godt. Som du selv siger, så har jeg jo sådan lidt en humanistisk baggrund til at starte med, som jeg har kombineret med software engineering fra IT-universitetet, hvor jeg specialiserede mig i kunstig intelligensprogrammering. Ja. Og de her lidt speciel kombination af emner måske, ikke? Har jeg sammenbragt i noget forskning omkring, hvordan skal vi udvikle fremtidens sprogteknologiske AI-løsninger, som er valideret af Berkeley Universitet. Og det giver mig nogle indsigter i, hvordan sprogmodeller fungerer, men også noget omkring, hvad de ikke kan, altså deres begrænsninger. Ja. Men det er noget specialviden, som jeg har haft rigtig svært ved at kunne bruge i praksis. Så skulle jeg til USA og forske. Så de første mange år i min karriere, så har jeg lavet, hvis man kan kalde det, almindelig machine learning, som også, som du er inde på, er gået rigtig godt. Og det tror jeg er en god ballast at have, at man forstår, hvordan machine learning fungerer, for det er egentlig også det, der er inde i maven og under motorhjelmen på sådan noget som ChatGPT og Copilot og de store sprogmodeller i det hele taget. Ja. Hvad får du sådan hverdagen til at gå med? Jamen lige nu har jeg jo sindssygt travlt, fordi jeg har den her ekspertise og egentlig også har noget bredde i min erfaring med de her ting, som vi snakker om før. Vi starter også sidde i regeringens ekspertgruppe for dataetik og følger med i det her EU AI Act, der er på vej og andre ting, som gør, at de snakke, jeg har omkring, hvad betyder generativ AI og store sprogmodeller for danske virksomheder, er meget efterspurgte. Så jeg flyver rundt fra den ene ledelseskreds til den næste masterclass til ting. Altså sidste uge var jeg ude og tale hver dag
selvom jeg er jo ikke foredragsholder, jeg er jo Chief AI Officer i Delegate, og det betyder, at jeg egentlig også skal være orienteret omkring, hvordan bruger vi AI-tooling hos os, og hvordan skal vi hjælpe vores kunder bedst muligt ind i den her ret store transformation, som jeg ser ske lige nu. Ikke? Nysgerrig bare. Så det vil sige, du har været i Delegate i hvor mange år? Cirka 5,5 år. 5,5 år. Ja. Så den rolle, du egentlig tabte ind i dengang, det er måske ikke den rolle, du er endt med nu, så er du mere ude at holde. Eller var det mere internt tænkt, da du blev ansat? Det er sjovt, du siger det, fordi det er sådan lidt, det er lidt at komme fuld cyklus på den. Fordi jeg blev oprindeligt hyret ind til at være sådan AI-evangelist, der skulle sådan sprede budskabet og klæde andre på at tænke i de baner af AI og datadrevne løsninger. Ja. Og så i øvrigt har jeg også erfaring med sådan, altså almindelig udvikling, hvis man kan kalde det det. Det skal man bestemt ikke forklejne. Og det viser sig bare, at fordi jeg er ret god til at styre store, komplicerede projekter, og så gjorde jeg det mere og mere. Men og har senest startet været et stort projekt til Miljøstyrelsen og deres overvågning, som er ude og tjekke, at grundvandet er, som det skal være, og vi har de flora og fauna, der var før, og sådan nogle ting. Ikke? Ja. Rigtig spændende i øvrigt. Men så skifter det mere og mere hen imod det her med AI og store sprogmodeller, når det lander. Så jeg også forfremmet for ikke så lang tid siden fra Principal AI Specialist til Chief AI Officer, som har det her lidt mere specifikke sigte at kigge på forretningsudvikling og virkelig tænke ind i, jamen de ting, der er på vej, dem er vi opmærksom på tidligt, og så tænker vi over, hvordan kan vi hjælpe vores kunder med at komme ombord i det som de første på den bedst mulige måde. Ikke? Ja. Så det har sådan lidt været, at AI-evangelist, lidt mere med projekter og projektarbejde, og så tilbage til, men nu rykker AI så voldsomt, som det gør lige nu, ikke? At nu gør jeg måske mere af det, som jeg sådan oprindeligt var tiltænkt, og det er jeg bestemt ikke ked af, så det er en rigtig spændende tid for mig. Interessant. Kan du fortælle lidt omkring Delegate også? Ja. Hvad laver I? Jamen, vi er en IT-konsulentvirksomhed, som laver IT-løsninger til både det offentlige og private. Primært i Microsoft-teknologi. Okay. Hvis vi nu sådan skal dykke ned i, nu hedder den her podcast jo Fremtidens Arbejdsplads. Og AI's nuværende rolle, hvis man sådan kigger ind i også i IT-branchen. Hvordan ser du, at kunstig intelligens i øjeblikket sådan transformerer og udvikler arbejdspladserne i det marked, som vi står i lige nu? Ja. Det er sådan et meget stort spørgsmål. Hvor lang tid har vi, fordi det er godt, vi kommenterer. Nu må vi se, om vi når det andre. Men vi prøver bare. Jeg tror, at det vil være hjælpsomt, hvis jeg prøvede at inddele det sådan i 2 hovedområder, hvor sådan rent impact-mæssigt. Og den første er, at den sådan helt plug and play, straight out of the box, alle de her buzzwords, som man tidligere har hypet AI til, faktisk nu passer, og man bare, ligesom de er, kan bruge sprogmodeller og få voldsomt meget ud af dem. Hvis jeg tager udgangspunkt i mit eget firma som eksempel, jamen så har vi alle sammen fri adgang til sådan noget som ChatGPT Plus eller højere. Vi har fri adgang til Copilot til Microsoft 365, og vi bliver den grad opmuntret og klædt på til at indarbejde det i måden, vi arbejder på. Og det betyder, at vi er voldsomt meget mere effektive til sådan noget som programmering, målrettet kommunikation, skriftliggørelse af forskellige ting, ikke? Og så træner vi hinanden i det her med, at det skal gøres på en etisk måde, og det skal gøres på en måde, hvor at alle er klar over, at det er noget, vi ligesom gør og bruger, ikke? Ja. Så det vil sige alle ude hos jer? Altså er alle, uden at se, om du sidder med tech, eller du sidder i? Ja. Alle har adgang til 4? Ja, det har de. Det har salg, det har marketing, det har HR. Og der er en vigtig pointe i det, fordi det gør, at vi rykker os i forhold til vores kultur og vores mindset i flok. Vi er sammen omkring det, og vi får også et fælles sprog omkring, hvordan vi udnytter den her type af teknologi. Og tro mig, jeg har stadig ikke fundet et job, som ikke bliver transformeret af den optimale gode brug af sådan noget som generativ AI og store sprogmodeller. HR kan lave målrettet kommunikation til forskellige folk. Økonomiafdelingen kan få hjælp til, hvordan en lidt kedelig mail bliver lidt sjovere, så alle får den læst. Vores konsulenter kan lave
bedre kommunikation, nemmere ved at skifte frem og tilbage mellem forskellige sprog, og selvfølgelig også være meget sådan forstærket i, hvor gode de er til at kode og løse opgaver, og også træning i sådan nogle ting, ikke? Så der er mange goder at hente ved det. Så er der, der må også være nogle retningslinjer, Ja. som I arbejder på. Jamen jeg så jo, i forhold til mit sigte i Delegate, så jeg meget, meget tidligt, at der var folk, der brugte, og jeg tror, alle virksomheder skal se sig selv i øjnene, hvis de siger, det bruger vi ikke hos os. Så vil jeg bare spørge dem, har I ikke nogen medarbejdere under 30? For det tro mig, medmindre I har været meget, meget stringente og strikse omkring, at det er meget forbudt at bruge det her, det tror jeg virkelig ikke er vejen frem. Jamen så sidder folk og bruger det, og så giver det en rigtig meget mening, jamen så skal vi have nogle retningslinjer. Og Delegates retningslinjer, de blev sendt ud i november 2022. Det er så tidligt, vi satte vores rejse i gang med generativ AI og store sprogmodeller. Så vi er virkelig en virksomhed, hvor det, jeg tror, vores adoption op på sådan 70-80% eller sådan noget. Det er virkelig blevet en grundlæggende del af, hvordan vi arbejder. Og de retningslinjer var præg af, først og fremmest, at alle vores kunder skal kunne føle sig trygge ved, at vi bruger den her teknologi. Så hvis man tager ChatGPT som eksempel, jamen så har vi en retningslinje, som siger, hvis du ikke vil være villig til at publicere det, du sidder med offentligt på internettet, så skal du ikke putte det ind i ChatGPT. Jeg mener ikke, at man ikke skal sende det, man skal ikke engang skrive det i feltet i ChatGPT. Men man kan jo anonymisere og gøre ting og sådan noget, ikke? Så det er okay at stille de her spørgsmål og få hjælp til kommunikation. Hvor lang er sådan et dokument af retningslinjer? Er det sådan noget konkret, eller er det... Det er ikke særlig langt, det er sådan 5-6 okay. Meget konkrete punkter. En anden kunne være, at alt efter hvordan man bruger det, så kan det være, at modellen ikke ved det, hvis det er sket efter en bestemt dato. Ja. At den ikke er i stand til at ville noget. Og andre ting. Og i øvrigt, altså udover at følge de her retningslinjer, så er alle jo blevet klædt på med en grundtræning altså en grundforståelse af generativ AI og store sprogmodeller. Og det er igen alle i Delegate. Vi er 230 medarbejdere, så jeg faciliterede det selv, og så tog vi 10 gange. Så det er 23 oplæg på forholdsvis kort tid. Så det er godt, jeg ikke bliver træt af at tale om det her emne. Hvis du ikke holder foredrag ude, så holder du foredrag inden. Det kan man sige. Ja, vi skal til at kigge på modul 2 i det, fordi der er sket så mange spændende ting siden sidst, ikke? Ja, det må man sige. Ja. Vi har lavet en undersøgelse her i december. Vi kom ud med en rapport omkring karriereudvikling og kunstig intelligens, hvor vi spørger de her par tusind mennesker. Og der spørger vi blandt andet ind til, hvorvidt vi som arbejdsgiver og som individer og som arbejdstager undervurderer betydningen af kunstig intelligens. Gør vi det? Jeg har så svært ved det her spørgsmål, fordi jeg har i mange år været sådan, det har lidt været min ting at være hype killer. Det vil sige, jeg synes man salgsapparater overdrev, hvor plug and play traditionel machine learning var. Det kræver altid en meget stor indsats inden for det, som hedder feature engineering og data pipelining og andre ting, før man kan udnytte teknologien optimalt. Men der er jo mange, der prøver at sælge sådan pakkeløsninger. Og det synes jeg, det var sådan hypet. Og jeg kunne godt lide at være hypekiller og sige, jamen det der, det kan det slet ikke. Det er slet ikke så plug and play, men til gengæld, så hvis man skræller det af, så er der faktisk de her ting tilbage, og det kan man virkelig få noget godt ud af. Nu står jeg så med generativ AI og store sprogmodeller som ekspert i det, og oplever, hvordan at samtlige, jeg taler med, totalt undervurderer omfanget af implikationer af det her. Og det er vitterligt, altså folk, der har skrevet sig op til en fuld dags masterclass med mig i de her ting, forberedt sig hjemmefra, har købt til adgangene og leget med det, er stadig forskrækket og chokeret over, at det er der, vi er lige nu, når jeg går de mest avancerede funktioner igennem, og de også selv skal lave øvelser på det. Og hvis jeg må gå ud af den tangent, fordi vi mangler også den anden del af, hvordan det rammer, ikke? Men det, som der er mange, der misser, det er, at store sprogmodeller kan meget mere, end at arbejde med sprog. Og hvad jeg mener med det er, at de er inferensbaserede. Det vil sige, at de kan afkæde kausale sammenhæng. Så man kan faktisk spørge dem, hvorfor er det, at de her ting sker, mere end hvordan siger jeg det ene og det andet. Og de kan arbejde med, altså
hvis jeg skulle sige det pædagogisk, så vil jeg sige, at de kan få nogle værktøjer. Der er nogle plugins og så videre, men der er også sådan noget, som vi kun lige nu har i ChatGPT Plus, som Advanced Data Analysis. Og det er et rigtig godt eksempel på, hvor vidtrækkende konsekvenser det her har, fordi der kan man give den nogle filer. Det værktøj, den får, er, at den har sit eget udviklingsmiljø. Så den kan skrive kode, som løser det problem, du beder om at få løst, og så afvikle koden og aflevere resultatet tilbage til dig. Så hvis du giver den en video og siger, skal jeg lige de sidste 30 sekunder af den her video, så får den filen, og så skriver den et program, der kan det, køre programmet på din fil og aflevere resultatet tilbage til dig. Og allerede der er folk sådan, men det der virkelig har vidtrækkende konsekvenser, det er, hvis man giver sådan noget af sine data. Så hvis man gør det, så kan man bare spørge åbent, er der nogen indsigter i mine data? Og så siger den, ja, der er de her indsigter. Eller du kan give det lidt retning, hvis du vil, men det behøver du ikke. Det er ikke sådan noget med, at du skal sige, hvis du holder den kolonne op mod sådan, efter du har afleveret en Excel-fil til den. Nej, altså, er der nogen indsigter i mine data, og kan du visualisere det, og så videre, ikke? Og samtalen fortsætter. Det var en fed visualisering. Kan du lave den som et højopløsnings download-link i mit firmas farver, der har de her farvekoder med 3D-effekt som download-link, så får man det. Og det forskrækker nogen. Der er nogle implikationer af, jamen inden for kort tid vil det være en del af de store platforme, at der er et spørgehjørne, hvor man spørger, er der nogen indsigter? Eller er der nogen indsigter lige til det her, jeg skal lige nu, ikke? Og det betyder, at alle jobfunktioner, stort set, næsten alle, der vil det være en del af det, at man også er data scientist. Altså at man er meget datadrevet i forhold til de ting, forslag man laver, og de ting man siger og sådan noget, ikke? Den gode nyhed er, at det er nemt at være data scientist på det her plan. Altså er der nogle indsigter i det her data og sådan noget, ikke? Og det tror jeg, der er mange, der misser lige nu, og misser at sådan mentalt forberede sig på. Så løsningen er, at man skal ind i de platforme, hvor tingene lander først, altså sådan noget som ChatGPT Plus opad, og lege, sådan så man er klar til, når det rammer, altså de store platforme som Microsofts økosystem og Copilot for Microsoft 365 også får tingene, og ikke mindst Azure OpenAI Services, som man kan bruge, og det er den anden del, som vi skulle vende tilbage til, som man kan bruge til at integrere tingene i sine løsninger, meget mere på en sikker og skalerbar måde, ikke? Så, og den fremtid, når du leger ind i ChatGPT Plus, og så kommer der noget i fremtiden i platformen, og du kan bygge med det i sådan noget som Azure OpenAI Services og sådan noget, ikke? Jamen, hvor lang tid er den væk? Og det har jeg meget konkret svar. Det er 6 til 8 måneder. Så nu ved du, hvorfor at alle i Delegate har ChatGPT Plus, selvom vi ikke må putte sensitive ting derind. Vi leger. Hvorfor leger en løve? Det er forkert. Det er ikke rigtigt. Evolutionært, hvorfor leger en løve? Den øver sig i de evner, den skal have for at kunne overleve. Så jeg synes, at det er vigtigt at lege. Jeg griner over baggrunden. Ja. Du havde vel ikke svaret på det. Ja. Men det er jo rigtigt. Yes. Godt. Men det var de to dele, ikke? Altså, man kan bruge store sprogmodeller til nogle virkelig utrolige ting, ligesom de er. Men man kan også begynde at arbejde dem ind i ens arbejdsprocesser. Så det bliver en mere integreret del af, hvordan man arbejder, lige inden man sidder og siger, det kunne jeg jo større. Men hvis den skal vi også have bagefter. Men hvis vi nu... Hvad vil du anbefale folk at gøre for at starte det op? Vi har spurgt ind til det her. Jeg havde jo også svaret på i hvert fald på det, vi har fået, hvorvidt vi undervurderer. Fordi vi kan se, at 75%, at da vi spørger i december måned, hvorvidt vi undervurderer, der er 75% enige om, at det gør vi. Det mener de her 2.000 mennesker. Men det er så også interessant at sige, at kigge på, fordi der er ikke ret mange, der rent faktisk bruger det. Jeg tror, der er flere allerede en måned efter, der bruger sprogmodeller som ChatGPT og så videre, men det er mere, de holder sig orienteret. Men det må også være en opfordring, altså det er, som du siger, det er jo start med at lege med det, altså brug det. Fordi det er også det, jeg har brugt ChatGPT 4 lige siden den kom ud. Før det var det 3-5'eren. Og også privat, kunne jeg forestille mig. Jeg startede privat. Ja. Altså det kommer så egentlig af, at jeg har en hustru, som er frisør. Og hun havde en kunde på et tidspunkt, som er CIO for en stor IT-koncern. Og de der kunder, de fortæller jo alt. Og det er et tidligt forår, der kommer han så... vi sidder der ved aftenbordet, hun fortæller så, at hun har haft ham med kunden.
Og allerede der fyldte i et par måneder, havde jeg siddet og nørdet, eller 3-4 måneder havde jeg nørdet AI, og jeg nørder meget ned i det, når jeg først gør det, ikke? Og så jeg har tilbagelagt, jeg ved ikke, 300-400 timer, tror jeg har brugt på det, og det er jo nok ingenting i forhold til dig. Men det, der var pointen, det er, at han siger så, han havde sagt til hende, at han var bekymret. Jeg ved ikke, hvordan de overhovedet havde kommet ind på AI i den her samtale, men han var bekymret for hvad det kunne få betydning for hans børns fremtid. Ja. Og det, der var overraskende, da hun så siger, det er, at det var ikke i forhold til, hvad de skulle lave. Det var i forhold til eksistens. Og først da vi sidder ved aftenen, hvor jeg sådan, drengene, de havde for længst sat sig med en iPad, der begyndte jeg sådan at tænke, okay, hvis han siger det, så bliver jeg nødt til at kaste noget mere energi over det, fordi enten så er han tosset, eller så er der måske et eller andet om det. Ja. Så har jeg set nogle podcasts, Lex Fridman og andre, Max Tegmark, og hvor jeg sådan, det giver noget stof til eftertanke, når du ser nogle af de her dybtbegavede mennesker, som sidder og når de kigger fremad, altså hvor stor en konsekvens det kan have, hvis det går galt. Og det er jo en helt anden snak, det er jo ikke noget, vi skal tale om her, men det er jo i hvert fald det, der startede min interesse for det, og fascination for det. Ja. Så er din opfordring, at man skal, hvis man ikke bruger det i dag, start med at lege med det, og gøre det måske privat? Ja, helt sikkert. Altså, jeg har de sjoveste historier, hvordan jeg har løst diverse udfordringer med store sprogmodeller. Må jeg sige, en kort en er meget sjov, som er, at jeg stod og fået lavet ny el i mit hus fra 1913. Der var nogle stofledninger, som skulle udskiftes. Og så på vej ud, så viste min elektriker lige sådan et lampedæksel der. Han havde bare i hånden og sagde sådan det, man tager dæksel af sådan her, og så kan man bare tilslutte sådan den der brune og blå ledning og sådan noget. Det er rimelig meget til at med at gøre. Så åbnede jeg sådan et lampeudtag der, og så fik jeg åbnet et, hvor der var 2 grønne og 2 blå, og ikke noget i den ene, og en orange, og jeg forstod ikke noget af det der. Men så spurgte jeg ChatGPT 4, som jo har Vision, der kan tolke billeder. Jeg er i Danmark, og hvad betyder farven på de der ledninger, hvad betyder de der symboler, hvordan skal jeg forbinde min lampe og sådan noget, ikke? Og sådan forklarede mig i stor detalje, altså hvordan jeg kunne gøre det. Den fik også et billede af lampen, jeg gerne ville tilslutte. Og har også brugt det til sådan at gå ned i kælderen og få forklaret mit fjernvarmeanlæg, hvad er det for nogle håndtag, man skal skrue på. For jeg kan aldrig finde ud af det, når jeg skal justere trykket, så står og prøver at lempe lidt på det hele, i stedet for at der er noget, der skal åbnes, og en anden, der skal lempes, ikke? Ja. Det er ret rart at få hjælp. Men det er jo der, altså, hvor det, fordi, som jeg også siger til folk, hvordan skal jeg bruge det? Hvad kan det? Det kan alt. Stort set. Altså, det sådan, altså forestil dig et eller andet spørgsmål, du har svar på, så kan den komme med svaret. Så er det op til dig at vurdere, om det er det rigtige svar, eller om du prompter den rigtige osv. Ja. Jeg havde faktisk et andet eksempel. Det var for et par måneder siden, hvor jeg står derhjemme, og jeg har så ikke et hus fra 1800 hvad? 1913. 1913. Jeg har et fra 1968. Okay. Og det her toilet med terrassegulv, det var så gået i stykker ind i den her cisterne ting. Og så prøver jeg jo så, jeg er jyde, så jeg skulle spare, så jeg tænker, jeg skiller det ad. Og så står jeg med den her, jeg ved ikke hvad det er indmaden i en cisterne. Og så går jeg på nettet, og det er jo gammelt toilet, så jeg tænker, det må kunne skiftes. Og jeg finder så en tilsvarende, men den ligner overhovedet ikke, på et billede oppe i Varmhus. Så tager jeg et billede af den, jeg har derhjemme, og et billede af den, der er en ny model. Og spørger firmaet ad, om hvorvidt de passer sammen. Om jeg kan bruge skifte den ene ud med den anden, jeg har på billedet. Og det kommer den op med meget konkret fra, at det kan jeg godt. Jeg skal lige sikre det og det, og jeg skal måske også lige have fat i en VVS, hvis det er, at jeg er i tvivl om, hvordan man installerer det. Men ud fra de 2 billeder, så kan jeg bruge den sammen. Så selvom det var ikke identisk, så kunne jeg bruge den nye. Og den beskriver også terrassegulvet og det hele, som ligger på, ikke også? Så det var sådan, det er der, hvor man får nogle aha-oplevelser af, hvad det rent faktisk også kan. Og det er Vision præcis, det er Vision, i store sprogmodeller. Ja. Det er bare én feature, altså som det er svært at vide, hvor mange der ligesom er opmærksom på. Vi var du startede lidt på den integration i forhold til AI og forretningsprocesser. Ja. Hvor kan virksomheder drage mest fordele af at integrere det i eksisterende processer, systemer? Ja. Eksempler, har du noget der? Ja, bestemt. Altså nu sørger også nogen som Microsoft for eksempel for at integrere det så godt de kan i deres produkter allerede, så
Hvis man har Copilot fra Microsoft 365, så vil man opdage, at det er i Word og PowerPoint og Excel og sådan nogle ting. Ikke? Så det er allerede en måde, det bliver mere integreret på, inden man sidder bare og spørger sprogmodellen for kun sprogmodellens interface. Og sådan. Men det er ikke på den, det er ikke på den, vi har også 365 herude. Der mener jeg ikke, at det er ikke på den, at den er ikke helt fuldt udrullet endnu. Er den det, Copilot? Jo, det. Er den det? Ja. Det nye er, at man ikke behøver at skrive sig op med 300 licenser. Så nu er det lidt nemmere for mindre virksomheder også at komme i gang. Jeg går lige ned i IT-vækster. Ja. No. Men der finder man for eksempel ikke at Advanced Data Analysis, som vi lige snakker om inden, ikke? Hvor man kan spørge sine data om alt muligt ret avanceret funktionalitet, som de færreste er opmærksom på. Men det kommer jo nok, og ja, det kommer nok i fremtiden, og fremtiden, som sagt, er 6-8 måneder, ikke? Men ellers er integrationen af store sprogmodeller virkelig noget, som man kan tænke ind i der, hvor at værdien bliver skabt, og der, hvor der bliver arbejdet med ustruktureret data. Og eksempler på ustruktureret data, det er netop sådan som billeder og især også tekst, ikke? Så et eksempel kunne være, at der er et advokathus, som modtager en masse kommunikation. Det kan gøre alle mulige forskellige kanaler. De skal ligesom tilpasse sig kunderne, ikke? Mm-hmm. Men de kanaler bliver der lyttet på, og så bliver det lidt ind et sted, hvor at en stor sprogmodel kan spørge til det. Det kan man gøre ved, at det behøver ikke at være en person, det kan man gøre ved det, der hedder API-tilgang, og det betyder sådan set bare, at man har et program, som spørger op i skyen til sprogmodellen, hvor den er, med et spørgsmål, og så svarer den tilbage. Og det, som jeg vil anbefale, som der er lige nu, det er Azure OpenAI Services, og det er simpelthen i forhold til sikkerhed, og også muligheden for, hvor meget man kan integrere det ind i forskellige ting. OpenAI har også deres eget API, man kan bruge, men matcher ikke Azures sikkerhed, for eksempel i forhold til GDPR compliance. Ja. Det siger de er på vej, det kan så godt være. Men i hvert fald, så kan man begynde at arbejde det ind. Hvis man nu er et advokathus, der modtager den her kommunikation, så kan det være, at man vil være interesseret i at vide, om den her kommunikation er varm eller kold. Mm. Et eksempel på kold kommunikation er sådan noget, som vi har hørt, at den her lov kommer til at ændre sig. Har I også hørt det? Et eksempel på varm kommunikation, det er sådan noget med, ja, men min privatjet er lige landet i Costa Rica, de vil sagsøge mig for et eller andet, men jeg flyver altså bare videre, for det gider jeg ikke at deale med. Kan I ordne det, sådan jeg er ligeglad, hvad det koster? Det kunne være et eksempel, ikke? Og det er godt at være opmærksom på den, og sende den absolut videre med det samme med et bestemt flag på, ikke? Det er sådan en sprogmodel den kan kvantificere ustruktureret data. Så man kender det jo fra sentiment analysis, hvor den giver et tal på, hvor sur er den her person, men store sprogmodeller kan sådan set kvantificere cirka hvad som helst ved sprog. Og det betyder egentlig også, at når man arbejder med almindelig machine learning, så har man lige pludselig en datakilde, der var skrevet ud før. Fordi før sagde vi, når man lavede traditionel machine learning, der kan sådan forudse ting, prediction, personalisering, sådan nogle ting, at det ligger ustruktureret, så det kan vi ikke få ind i modellen. Men nu kan vi bruge en sprogmodel som mellemled til at kvantificere data, og så kan det komme med alligevel. Det er også et rigtig interessant perspektiv, som er lidt mere avanceret på, hvordan indarbejder vi det i vores processer og eksisterende løsninger, ikke? Hvordan kan, altså nu sidder der både, der sidder nogen, der arbejder professionelt med tech og IT, der sidder også nogen, der arbejder med HR og ledelse. Hvordan kan HR bruge det? AI, ChatGPT nu, den er ikke en del af den her ramme, men det slår mig bare. Du nævnte nemlig selv, at I bruger det ude hos jer. Hvordan bruger I AI, altså i HR, ved du det? Jeg har ikke quizzet med enormt meget hvordan de bruger det, men de kan jo blive vældig forstærket i deres kommunikation. Ja. Man kan jo arbejde med sprog på en anden måde, hvor man siger, men nu har jeg det her, jeg vil gerne sende, jeg har den her tekst, og den skal ligesom sende det her budskab. Ja. Så kan man frigøre sig af sin egen subjektivitet egentlig lidt, ved at sige, men hvordan vil det blive opfattet generelt, og er der nogle ting, der kunne misforstås? Er der noget, der kunne blive skrevet mere tydeligt, sådan, så de kan forbedre deres egen kommunikation? Jeg tror sådan præcis god, personlig, målrettet kommunikation er noget, som er vigtigt for en HR-afdeling. Så kan man jo også, altså HR-afdelingen generelt kan jo også behandle indkommende kommunikation med store sprogmodeller, hvis det er på en måde, hvor at det sådan sikkerhedsmæssigt og GDPR-mæssigt forsvarligt. er forsvarligt, ikke? Ja.
Vi lancerede her for 14 dage siden vores AI, sådan AI apply helper. Det vil sige, hvor jobsøgende kandidater, de kan gå ind og ved hjælp af, vi holder den op mod et CV, så tager vi nogle inputfelter fra CV'et, og holder den op mod en jobannonce. Og så kan den så generere et udkast til en ansøgning. Den er også sådan, den deler også lidt vandene, i forhold til, hvad arbejdsgiverne gerne vil have. Og det kan så også godt, den kan jo så være ekstra, hvad skal man sige, lakrids, hvis det er, at man dels har AI til at screene nogle af de her, og så du også har en AI til at lave en ansøgning. Ja. Kunne du egentlig finde på at bruge en AI til at lave en ansøgning? Ja da. Helt sikkert. Fordi at man skal lade være med at se det som, at det bliver upersonligt, hvis man bruger en sprogmodel til at hjælpe sin kommunikation. Jeg har et fantastisk eksempel på det, hvor jeg skulle tale om ensomhed i Delegate. Vi er et meget blødt firma. Altså vi vægter sådan medarbejderoplevelsen virkelig, virkelig højt. Vores direktør har faktisk været i børsen og siger, at medarbejderne er vigtigere end kunden. Selvfølgelig ud fra det perspektiv også, at folk, der har det godt, de gør det godt, ikke? Men jeg skulle tale om ensomhed, og så skulle jeg skrive en lille tekst til HR, hvor jeg beskrev, hvad handler den her snak om, og så kan folk melde sig til det, hvis det er, ikke? Ja. Og jeg kunne ikke rigtig mærke mig selv i teksten. Det var som, jeg havde en følelse ind i mig selv, som jeg gerne ville have, at man fik af at læse teksten. Men jeg fik en anden følelse end den følelse, når jeg læste teksten. Det tror jeg, vi alle sammen har prøvet. Ja. Så jeg forsøgte at sige til sprogmodellen, jamen vi skal bevare indholdet sådan set, men så prøvede jeg at ælte lidt i bolledejen, så sådan, prøv at gøre det længere, kortere, mere personligt, mindre personligt, frem og tilbage, forskellige måder at sige det på. Og så ramte jeg pludselig en formulering, hvor jeg tænkte, yes, når jeg læser det, sådan som det står her, så rammer jeg den der følelse, jeg har inde i mig selv. Og det gjorde, nu tager jeg ligesom mine hænder tættere på mit bryst til lytterne, men det gjorde, at jeg fik det tættere på, hvad jeg faktisk følte. Det står i stærk kontrast til, at det bliver upersonligt. Ja. Jeg kan jo godt gøre det upersonligt, hvis jeg har brug for det. Hvis jeg nu har været uden en eller anden meget, meget uretfærdig situation hos en kunde, det er sådan en uretfærdighed, der har svært ved, så bliver jeg sådan lidt gal. Ja. Så vil jeg måske sige til sprogmodellen, hvordan fortæller jeg den her klaphat, at jeg finder mig simpelthen ikke i, at han gør sådan og sådan, og sådan noget, ikke så ikke rigtig give los for følelserne. Det skal man jo ikke normalt, hvis man skal være en konsulent, der holder hovedet koldt. Men det skal formuleres på en ikke konfliktsøgende, meget professionel, distanceret, imødekommende, venlig måde, der sikrer den gode relation fremadrettet. Så vil jeg få en kommunikation, som sidder lige i skabet til det. Så jeg har ligesom brugt en sprogmodel til at sige, jeg er lidt ramt i følelserne, men nu vil jeg have, at du skal formulere det på en måde, så det bliver godt. Så det er sådan lidt, nu sidder jeg lidt og tager elementer ud af den grundtræning, jeg nogle gange laver for folk. Men det er egentlig op til en selv at kende værktøjet, og hvordan man bruger det, ikke? Ja. Taler du med 4'eren? Ja, meget. Hvor meget? Jeg bruger det hver dag. Ja. Kører du nu er jeg bare nysgerrig, kører du den samme chat? Fordi det spurgte jeg så også. Det er sjovt. Det er jo en dame. Uanset hvad, så jeg kalder altid 4'eren for en dame. Du tænker på, at appen, der har du valgt en... der er en Cove eller stemme. Sky, eller hvad de nu hedder derinde. Svarmens stemme. Ja, det er sådan en amerikansk-dansk accent. Det er ikke sikkert, at alle ved det jo, men det er fordi, at du bruger ChatGPT Plus, og du bruger appen på din telefon. Appen, og lige der er der en feature, hvor den kan snakke igen, hvilket er praktisk, når man går rundt med sin telefon. Eller hvis jeg sidder nogle gange i bilen på vej ind på kontoret, og så skal jeg måske forberede mig til en podcast med en, der hedder Erik. Og så, og så i forhold til, hvad kunne være interessant emne at tale om. Og så sørger den jo så også for, hvad skal man sige, og speech to text, altså tekst og alt det, den siger. Og så er det op til mig at sortere det, når jeg så kommer ind. Men jeg har jo også lært over tid, det handler om altså også at være meget præcis og konkret i måden, man prompter den på, enten du tekster det, eller du taler. Ja. Jamen, bruger jeg en stor samtale til det, eller jeg kalder det jo primer. Primer jeg en ny samtale. Det kræver lidt en grundforståelse af, hvordan store sprogmodeller fungerer for at tage stilling til det. Hvis der er nogen derude, som har fået min masterclass, så vil de sidde og smile lige nu. Okay. Men det handler om at forstå, at store sprogmodeller er autocomplete på styret. Forstået på den måde, at de bruger det, der er sagt i samtalen indtil videre, til at udregne, hvad det næste ord skal være. Et ord ad gangen. Og det betyder sådan set, at man skal være opmærksom på eventuelt emneskift. Fordi hvis jeg taler om et emne i en samtale, en chat inde i sprogmodellen, ikke? Præcis. Og jeg så skifter emne,
så kan man godt risikere, selvom den er ret god til at mestre de her skift, at det ikke er optimalt, at det nærmest, det der er sagt indtil videre, vil forurene, hvad det næste ligesom skal handle om. Så det jeg prædiker til sådan en, når jeg laver min grundtræning for folk, det er at sige, sørg for at skifte emne, hver gang, altså sørg for at lave chat. en ny samtale, en ny chat, hver gang du skifter emne. God pointe. Man må have ligesom, der er en cap på, hvor mange spørgsmål man kan stille i ChatGPT+, hvilket er en rigtig god ting. Men ikke i forhold til, hvor mange samtaler man gør det i. Nu sagde jeg lidt provokerende, det er en god ting, at der er den her cap på, hvor mange spørgsmål man kan stille. Det er bare lige meget kort forklaret, ikke? Så det er fordi, at OpenAI har den skaleringsstrategi, der gør, at for at vi ikke bliver lagt ned, på et tidspunkt kunne man så ikke få ChatGPT Plus mere, vi ikke bliver lagt ned, jamen så er der det her cap på. Ja. Til gengæld får man den stærkeste version af GPT-4. Ja. Så kan der være andre platforme, der også bruger GPT-4, hvor de har en anderledes strategi, som er, at vi pakker den lidt sammen, og det er ikke den stærkeste ubundne version. Til gengæld så skal det lidt bedre, ikke? Så derfor er det spændende, at det er den skaleringsstrategi, man har inde i ChatGPT+, fordi jeg vil gerne snakke med den absolut mest frigjorte, stærkeste version af GPT-4. Ja. Så der er også en lille, GPT-4 er ikke bare GPT-4, selvom det er den stærkeste sprogmodel derude lige nu. Hvis jeg lige skal hoppe tilbage i det her med integrationen af AI. Når du er ude, hvilke udfordringer oplever I, altså virksomheden støder på i forhold til at integrere AI? Jamen det er simpelthen, at den her nye teknologi, den er rigtig svær at forstå. Så ofte så starter det simpelthen med, at vi siger, jamen der er den her progression af, at den der masterclass, eller den der grundforståelse, det skal I have. Og nogle gange er det med hvor, så skal jeg snakke med den øverste ledelse først, og når de har set lyset, så skal jeg snakke med mellemlederne, og så når de har set lyset, så tager vi fat i, det ved jeg ikke, sagsbehandlerne under, ikke? Ja. Fordi alle skal ligesom være med. Men når man har den her grundforståelse, så har vi set en bestemt trend, som er, selvom man har den, så ved man ikke rigtig, hvor man skal gå i gang. Og vi har simpelthen været nødt til at udvikle sådan et, vi kalder det et ideation forløb, eller ideation workshop, hvor vi tager kunderne i hånden og siger, vi har et forløb nu, og det vi gør, det er, at vi kombinerer jeres domæneeksperter med vores AI-eksperter, og så får vi simpelthen kortlagt, hvad er jeres potentielle use cases til her, ikke? Og det er både i forhold til, bruge det som tooling, snakke med sprogmodellerne, integrere det, og det er meget tit det også i jeres processer, og måske endda bruge det som en måde at forbedre eksisterende machine learning løsninger, og alle de her ting. Og så egentlig også kigge på, jamen, hvor er de største barrierer, hvad giver mest værdi, og så faktisk også lige smide med en kandidatarkitektur til den første POC. Fordi så tænker man, okay, nu ved jeg, hvad det er, og jeg ved, hvad det er, jeg vil gå ind i, og hvad vil jeg få ud af det. Nu er det nemmere at sige ja til at gå i gang med sådan det første spæde skridt, som netop er sådan, lad os bygge en POC på det her, ikke? Fordi det må I må da opleve meget, at der er rigtig mange virksomheder, der gerne vil bruge AI, de ved bare ikke lige hvordan, eller til hvad. Ja. Jeg har bare en interesse i, fordi de ved det, de bliver simpelthen nødt til at implementere i deres arbejdsgange og deres processer, fordi ellers så, altså, der er jo konkurrencesituation derude også. Ja. Og det er også det, jeg siger, det er jo, at man skal jo passe på med, hvis man sidder i en det kunne være en større virksomhed som vores, eller andre, altså, hvor du sidder en 50, 100, 200 mand, altså, det kan godt være, du har konkurrenter over dig, men du har sågar også nogen under dig. Ja. Altså, pointen er med det her med, at selv mindre virksomheder, som formår virkelig at kan implementere og bruge AI, og som ikke måske tager de samme hensyn, som en større virksomhed tager. Det kan være GDPR og så videre, fordi der er de ikke nu. De kan jo lynhurtigt gå ind og drille. Altså så en branche eller et marked. Det skal man også være meget opmærksom på. Altså, ja, helt sikkert. Det er derfor, altså, at jeg netop siger, jamen, selvom det ikke er, når der er noget helt nyt, altså eksempel Advanced Data Analysis, så sørg for, selvom det ikke findes i de platforme, hvor man bare kan losse sine GDPR-følsomme forretningskritiske data ind i det, start med at lege med det allerede nu, fordi så er du simpelthen mentalt forberedt på, hvad fremtiden vil bringe, og igen, fremtiden, det er 6-8 måneder, det er den hastighed, det bevæger sig i, ikke? Så du kan ikke se længere end frem, end de her 6-8 måneder? Altså, til 8 måneder, så kommer 5'eren vel? Ja, det vil jeg tro. Ja. Og altså derfor, jeg er jo sådan lidt tilbageholdende med spekulation og gætværk og sådan noget, ikke? Så jeg har da nogle klare fremtidsforudsigelser,
Nu foreså jeg selv i min egen forskning, hvad der vil ske i forhold til GPT-4, og det niveau, det har nået for 15 år siden, er der også nogle forudsigelser omkring, hvad der vil ske de næste 10-15 år. Men det er det forudsigelser, det er ikke sådan noget, man kan være helt sikker på. Ja. Så lad os gå over i den, lad os prøve at kigge i fremtiden. Ja, altså, okay, AI's indflydelse på jobmarkedet, særligt inden for IT. Ja. Bør man frygte, at det kan føre til noget jobtab? Jeg synes, den frygter bliver overdrevet ret tit. Jeg har kun fundet 2 områder, hvor jeg tænker, det kommer til at blive udfordret af store sprogmodeller. Den ene er sådan oversættelser, hvor det ikke kræver den store sådan kulturhistoriske baggrund, men mere sådan almindelige oversættelser. Det er sprogmodeller simpelthen så gode til, så det ved jeg ikke, hvorfor skulle man betale nogen for det. Og den anden del er tutorfaget. Altså, der er næsten ikke det, som sprogmodeller ikke kan være en virkelig god tutor på, hvis man har lyst til at lære noget nyt. Derfra tror jeg simpelthen bare... Så folkeskolen? Ja, så jeg tror simpelthen bare, derfra er vi bare forstærket i det, vi gør. Og så er der jo en beslutning, man skal tage som virksomhed, og egentlig også, når jeg snakker med regeringen, hvis de hiver mig ind. Jeg blev hævet ind til Christiansborg en gang imellem. Ja. Så skal man tage en bevidst beslutning. Der var sådan en fantastisk undersøgelse fra Harvard, som kiggede på, hvor forstærket man blev af generativ AI og store sprogmodeller, som sagde, jamen man blev 25% hurtigere og 40% bedre, eller også var det omvendt. Det var sådan de der procenter på, jamen blev det bedre kvalitet, det man lavede, eller kunne vi gøre det hurtigere og sådan noget, ikke? Og det synes jeg var super interessant, fordi det er åbenbart bare opstået af sig selv, og det vil sige uden præovervejelser, og det tror jeg er en rigtig stor fejl. Hvis det er, eller når det er, at man er forstærket af generativ AI og store sprogmodeller, så er det sindssygt vigtigt, at det bliver en bevidst beslutning, om man vil være en, der laver bedre kvalitet, eller man gør det samme hurtigere. Og det er virkelig noget, der bliver sat på spidsen, når jeg snakker med vores kære politikere. Det er faktisk en rigtig god pointe. De kan hurtigt forestille sig, sådan, at nu har vi nogle sagsbehandlere, der skal hjælpe nogle borgere, og med den her teknologi, så kunne de blive mere effektive. Fedt! Så kunne vi klare det samme for et mindre budget, som kan komme nogen til gode et andet sted. Ikke? Ja. Og der siger jeg, prøv at høre, det er sindssygt vigtigt, at det er en bevidst beslutning, for det er den ene ekstrem. Den anden ekstrem er, at du siger, jamen vi har de samme sagsbehandlere, vi altid har. Vi har det samme budget, som vi altid har. Det var trods alt en forholdsvis stabil situation. Og nu kan de levere en service, som er over niveau af noget, man nogensinde har taget tidligere. Nu er der faktisk tid til at høre, hvad fru Jensen fik til morgenmad, når hun lige er inde og snakker om noget helt andet, fordi det betyder faktisk mere for hende, sådan, i forhold til, om hun vågner i morgen, og sådan nogle ting. Ikke? Ja. Så lidt sjovt, ikke? Den der fordeling der, den var åbenbart bare sådan, jeg prædiker, det er sindssygt vigtigt, det bliver en bevidst beslutning. Det står vi jo også selv i Delegate. Vi jo er forstærket generativ AI. Betyder det, at vi leverer endnu bedre kvalitet, eller er det bare billigere, når man bruger os, eller hvad er det? Det skal vi placere os selv i på den rigtige måde. Det er en sindssygt god pointe. Tak skal du have. Jamen det er det jo, altså fordi enten så kan du producere mere, eller så kan du producere bedre. Ja. Altså, fordi det er jo... Du kan begge dele. Du kan begge dele. Du skal vælge, hvilken vej du vælger også. Ja. Fordi Kasper og jeg, vi eksperimenterede med de her rapporter, så havde jeg i en custom GPT, der havde jeg så uploadet en eller to af rapporterne, som vi har skrevet, og så havde jeg bedt den om ud fra det, og så skrive artikler omkring det her, nogle specifikke emner. Og den ene af dem kopierede ud, meget analog, gik over til Kasper og bedte ham om at læse det. Og han kunne faktisk ikke selv huske, om det var ham selv, der skrev det, om det var AI. Fordi den var i den samme tone of voice. Ja. Og det var... Ja, det må være 3-4 måneder siden. Det er første gang, hvor jeg sådan oplever, okay, det er faktisk lidt, altså, der er ikke behov for at redigere i det. Så godt var det. Altså normalt, så skal man det der med at sikre og være kritisk og læse det igennem og sikre, at man kan stå inden for det, der blev skrevet også. Men lige der, hvor sådan, det var simpelthen så godt, at det nærmest ikke skulle redigeres. Det er jo også det, der hedder en emergent property, hvor god GPT-4 er. Altså, en emergent property, det er dem, der har skruet modellerne sammen. Lige her GPT træder et skridt tilbage og siger, wow, det havde jeg ikke regnet med, at den ville gøre, eller det havde jeg ikke regnet med, at den kunne gøre.
og GPT-4, nu GPT-4 Turbo er virkelig stærk. Der er en grund til, når Elon Musk og nogle andre AI-personligheder for noget tid siden skrev et åbent brev omkring det der med generativ AI og sådan noget. Det går lige lidt stærkt. Skal vi ikke lige sætte en fod på bremsen lige et halvt år i hvert fald, ikke? Ja. Så målrettet det meget specifikt mod GPT-4 og videreudvikling af GPT-4, ikke? Jo. Så kan vi jo se lidt anderledes på det, når Elon Musk vender tilbage og siger, yes, jeg har lavet en sprogmodel, den er endnu bedre end GPT-4. Præcis. Ja. Det var meget sjovt. Ja. Hvordan kan man bedst forberede sig på det her der kommer til at ske, den måde, det kommer til at transformere måden, vi arbejder på? Altså, hvordan, når vi snakker IT også, og IT-professional, hvordan kan de bedst forberede sig? Der er også forskel, det er jo så meget bredt, men der er forskel på at være programmør og så projektleder. Ja. Men det kræver vel, at der er en ting, at man bruger det selv, og måske starter sådan mere privat, og bare lege med det. Hvis det er så forstærkende, bliver det så ikke nemmere for en programmør at være projektleder? Og bliver det ikke især nemmere for en projektleder at være programmør? Svaret ja, men forberedelsen, vil jeg bare hæve det igen, er at sige, jamen, hvor er den platform, hvor at der er mest feature-righed? Der tror jeg lige at hopper ind, og så er det ikke så vigtigt, om data er sikkert derinde. Jeg lader være med at putte noget derind, som ikke er sikkert. Til gengæld, så nu skal jeg lege. Nu skal jeg bare prøve de her ting af. Og jeg tror, at rigtig mange vil have glæde af at bruge det i deres privatliv også. Så øver man sig i fritiden. Man får også rigtig meget ud af det, som dit og mit eksempel ligesom kan fremhæve. Ikke? Jo. Så det er klart et vigtigt element. Og så skal man have en strategi for, jamen når det så lander i de platforme, som jeg bruger, hvordan får jeg det bedste ud af det, hvordan kommunikerer jeg til mine kunder, den måde jeg bruger det på, og hvor lægger jeg mig på det her skel mellem effektivitet og kvalitet, altså hurtighed og kvalitet, ikke? Hvilke platform bruger du ud over ChatGPT? Altså når du snakker AI, hvilke andre? Jamen, jeg har jo også, i mit firma har jeg jo også Copilot for Microsoft 365. Og hvis der er ikke noget federe, end man har haft et Teams-møde, hvor man så bare lige har fået det skrevet ned, hvad det var, vi snakkede om, og man lige beder dem om at sige, kan du lige oversætte det til et virkelig lækker referat i bullets og sådan noget, ikke? Og skal måske bruge maks 20 sekunder på at redigere det. Det er sådan en anvendelse, som er rigtig fed. Men inde i de andre værktøjer er det også anvendeligt. Og der er det altså, at sikkerheden er højere, end den er i ChatGPT. Ikke? Så der er der også der. Så der kan man godt have et fortroligt møde og bede den om at lave referat. Ja, eller inde i den Copilot sprogmodel, som jeg har adgang til igennem det, kan jeg også snakke om nogle ting, som jeg ikke ville snakke om i ChatGPT. Er der andre AI-tools, du bruger? Okay, ja. Altså, jeg synes, det er virkelig sjovt at lave billeder i AI. Eller noget af det kunst, jeg har hængende derhjemme, har jeg selv lavet. Fordi der var nogle krav til det fra min kære hustru omkring, det skal ligne et amerikansk efterårslandskab med noget varme, men kan du se den her grønne turkise farve i tæppet, skal den også lige have med, og sådan, du ved, alt muligt. Sådan. Det lavede jeg bare. Jeg lavede det der hedder Midjourney, som en alternativ billedgenereringsmodel, som jeg også har øvet mig lidt i at blive god til at bruge. Nu kan man jo i betalt ChatGPT bruge DALL-E 3, som er ret fantastisk. Det er jo de 2 billedgenereringsmodeller, som jeg synes er de fedeste. Det kunne være et eksempel på noget, jeg bruger det til. Og altså er man i en marketingafdeling og ikke bruger det her, så det er et selvmål uden lige. Og jeg håber ikke, der var nogen, der havde aktier i stock photos. Nej. Ja. Og hvad værktøjer ellers? Altså jeg bruger virkelig meget ChatGPT, ChatGPT, fordi det er så feature-rigt. Altså det kan lidt, bortset fra sikkerheden. Og, altså det er stadig god sikkerhed, altså det er god, det er krypteret, og den er ikke i stand til at sige noget videre, man har fortalt den og sådan noget. Men det er bare, hvis det er vores kundedata, og vi underskriver en dag og sådan noget, ikke? Så er der et helt specielt niveau af sikkerhed. Hvis det ikke er det, så bruger jeg det til alt muligt forskelligt. Altså, derinde kan man jo arbejde med data, transformere filer, arbejde med sin kommunikation, programmere ting. Jeg har programmeret alle mulige sjove ting, som jeg har haft lyst til at programmere i lang tid. Så jeg tænkte, det ville tage mig for lang tid, men nu lavede jeg det på et par timer, fordi det var skide sjovt, og lærte en masse undervejs også, ikke? Andre værktøjer,
med generativ AI, som jeg ellers bruger. Jeg tror, det var sådan det. Så tester jeg jo de alternative modeller. Jeg tester Claude 2,1 fra Anthropic. Jeg tester Musks, jeg tror den hedder Grok. Ja, Grok, ja. Sådan. Ja. Men det er mere, fordi jeg Den skulle være lidt mere skæv. Ja, have det lidt edgy og sådan noget, ikke? Det ved jeg sgu ikke. Tager jeg ikke sådan nogle værdifulde feature. Nej. Jeg tror ligesom, det er det. Ja. Interessant. Der må ligge en del i det her med, altså i forhold til indflydelse på ens arbejdsrolle og så videre, altså den der kompetenceudvikling, altså ja. det må også være en kraftig opfordring, at man skal gør det nu, fordi det kommer. Altså vi er jo enige om, det her det er jo ikke bare en hype trend. Nej, helt sikkert. Altså jeg opfatter transformationsstyrken i det her, og det jeg ved, hvor skingert det lyder, efter at man har hørt på andre, der sagde, AI kommer. Så det er sådan lidt problematisk situation, vi nærmest står i, fordi at nu sker der faktisk noget, som jeg vil vurdere er på højde med, at vi fik internettet, for eksempel. Ikke? Det er jeg faktisk meget glad for, det er den magnitude, vi er på. Ja. Som garvet hypekiller, er det sindssygt svært for mig at stå i det der og sige, AI kommer, for jeg ved skingert, at det lyder, men det gør det, altså. Og det går stærkt. Det skal virkelig tages alvorligt. Det går rigtig, rigtig stærkt. Altså, nu oplever jeg for eksempel AI en boble med, at jeg kan bruge de her værktøjer ret godt. Ikke? Et eksempel kunne være, at jeg synes, det er ret sjovt at gå ind på Facebook, og så er der de her selvhjælpsgrupper, som i virkeligheden bare sender et billede op og spørger, hvad kan jeg gøre her, og kan I hjælpe mig? Den er lige skabet til at aflevere billeder og tekst til ChatGPT og sige, hvad kan jeg gøre her? Og så skrive svaret. Jeg har aldrig fået så mange likes og stående applaus for at forklare folk, hvorfor deres franske soufflé faldt sammen, selvom jeg ikke kan vende det, ikke? Og skriver, jeg har selvfølgelig et etisk kompas, der gør, at jeg siger, det har jeg bare gjort med ChatGPT, det kunne I sådan set også have gjort, ikke? Du hjælper også nogen hernede i administrationen. Jamen, det er rigtigt. Jamen, I har allerede fået hjælp. Jeg kunne jo ikke lade være med at overhøre de søde receptionister. Ja. Jo, et fantastisk reception, I har. Tak. Hvor de snakker lidt omkring, det her Google Translate, var det dumt og dårligt og sådan noget, hvor jeg sagde, prøv lige at gå ind på Copilot, prøv at Google Copilot, og så gå ind på den adresse, prøv lige at se en oversættelse, det kan lave, for de store sprogmodeller er sindssygt gode til at oversætte. Det var virkelig godt og sådan noget, ikke? Og det kan vi bruge fremadrettet, og der var også nogen, de havde korresponderet med, hvor de sagde, det kan vi skrive til dem, at de kan bruge det, og så nævnte jeg bare på vej ud, I kan jo spørge den om hvad som helst, den kan også lave billeder til jer, og så kan det være, de leger videre, ikke? Jeg håber, de leger, ja, måske. Ja. Men der er den jo gratis 4'eren i Copilot. Ja, men igen, der er den her skaleringsstrategi, hvor du får ikke den uforbeholdende GPT-4. Du får en GPT-4, som kan skalere, selvom at alle bare stiller den alle de der spørgsmål. Hvis du vil have den stærkeste version af GPT-4, så giver det mening, at den interface, den platform, som har en anden skaleringsstrategi, som er, jamen, vi lægger ikke bånd på den overhovedet. Til gengæld, så er der jo grænser for, hvor mange spørgsmål du kan stille. Det er jo situationen i ChatGPT+. Der kan man stille, jeg tror det er 40-50 beskeder per 3. time, eller hvis man vil købe Team, som jeg faktisk vil anbefale, fordi så kan man orkestrere, hvordan folk skriver os op til det i virksomheden, så kan man købe det centralt, og så dele det ud, altså invitere, ikke? Jamen, så er det faktisk 100 beskeder per 3. time, og det er svært at bruge så mange beskeder. Ja. Og tiden går stærkt. Ja. Erik, er der nogle sådan afslutningsvis sådan etiske overvejelser? Der er også noget omkring det her med, der er mange, der taler omkring bias. Jeg kan måske også godt argumentere for, at den kan hjælpe og sikre, at man ikke er bias. Eksempelvis når man er ude at annoncere eller rekruttere. Men hvilke etiske overvejelser bør man gøre sig? Udover at man skal sikre, at fortrolige data og de her ting. Ja, det er et kompliceret billede, fordi du har ret i, at den kan jo være objektiv i den forstand, at jeg prøver at blive kendt på citatet, nu hellere sige det, mens jeg er her, at store sprogmodeller er det tidsløse spøgelse af alle, eller large language models are the timeless ghosts of everyone. Så det er sådan lidt, hvad alle har sagt. Så der er en vis objektivitet i det. Samtidig er der mange forskellige kilder til bias inde i sådan en løsning. Og
du får ikke den detaljerede version, som jeg vil give i en masterclass, men jeg kan sige, nogle af de steder, hvor at bias kan blive introduceret, det er, når man begynder at file på den oprindelige model, som bare sådan er ren på teksten, og skal justere, altså hvordan den opfører sig. Det som hedder Reinforcement Learning Human Feedback, som er en strategi for, at man har en udgangsmodel, som kan svare på alt muligt, og opføre sig på en måde, som ikke er den, man vil slippe løs til den almindelige befolkning, og så begynder at sige, at der er nogle værdier, og der er en måde, man skal opføre sig på, og så videre, ikke? Der er en klar kilde til introduktion af bias, altså ens egne fordomme omkring forskellige ting, der kommer ind der. Så er der også det, der hedder guardrails, altså som er, jamen det skal vi slet ikke snakke om. Det er sådan ligesom et pigtrådsregn rundt om modellen, så hvis man stiller et bestemt slags spørgsmål, for eksempel, hvordan bygger jeg en bombe ud af almindelige husholdningsremedier, jamen så er der nogle menneskeligt opsatte regler, som siger, at hvis der er nogen, der prøver at spørge om det, så får de ikke lov til at stille spørgsmålet til modellen, så får de sådan en standardsvar, der hedder, det skal vi ikke snakke om. Yes. Jeg synes, det har været interessant. Hvor står vi henne nu? Hvor står Danmark nu? Er I lige kommet ud med den her? Ja. De 5 anbefalinger. Ja. Hvor ser du, vi står hen lige nu? Ja, hvis man kigger på en danskers livsforløb, hvor er det så, at vi skal have kombineret leg og læring for at klæde folk på til at have den rigtige grundforståelse? Jamen, det er jo i uddannelsessektoren, ikke? Og så kan man jo tænke over, hvad er det for en model, som man gerne vil slippe løs der? Fordi det kan godt være, at vi træner modellen. Det er jo en grund til, at GPT-modellerne er så stærke. Det er den mest succesfulde onboarding-mæssigt platform, ikke? Men modellerne træner også os. Vi bliver formet af at have en naturlig samtale med modellerne. Så det her bias-spørgsmål, det bliver lige pludselig lidt mere betændt, ikke? Og der er en af anbefalingerne også, at vi bør have en national dansk sprogmodel, netop for at kunne sikre de her ting. Udover det også er meget rart at kunne, hvis det bliver indarbejdet alle mulige steder i det offentlige, så er det nok meget godt, at vi ikke skal betale det, der hedder consumption, altså det koster noget at spørge de store udbydere, spørge deres sprogmodeller noget. Det er nok meget godt, at man ikke skal indføre det offentlige, og også at hvis det bliver så kritisk en del af vores infrastruktur, og det gør det, at vi har kontrol over den sætning, så der er nogen, der slukker et andet sted i verden, så kører det danske samfund godt videre. Jamen, der er flere årsager, man kan jo læse anbefalingerne. Ja, jeg synes faktisk, det er meget læsbart. Ja, det er det virkelig. Tak. Det er noget, alle kan læse det der. Ja. Og noget, jeg også lige bed mærke i, og det er faktisk noget, jeg allerede, det tror jeg sagde for 6 måneder siden, altså, jeg tror også, det er en anbefaling, eller det er det, hvor I nævner, at det her med, at i 2026, så skal det også være en mulighed for at få en second opinion fra en AI, i forhold til en diagnose, altså en læge diagnose. Ja. Det synes jeg faktisk er meget interessant, fordi jeg sidder sådan lidt og tænker, hvis jeg skulle have stillet en diagnose, hvad enten det er det ene eller det andet, et brækket ben eller dårlig ryg eller noget, jeg kunne da godt tænke mig at have en AI, eller en læge, der i hvert fald brugte AI, til at komme frem til en diagnose, fordi det kan jo også være, at du har en læge, der har sovet lidt dårligt et par nætter, ikke også, og ikke er så skarp. Ja. Jamen, jeg er med dig, altså, og jeg vil egentlig være ret ukritisk, om det er en person eller AI, hvis bare der er noget evidens for, at jeg har de optimale betingelser som patient. Det sjove er, hvis man kigger på sådan noget som førerløse biler, så er vi villige til at acceptere ganske mange trafikdrab fra menneskehold. Men er der bare en enkelt fra en AI, så er det noget, vi skal gøre forbudt, ikke? I stedet for at kigge på tallene og sige, lad os redde flest menneskeliv, så hvor mange menneskeliv som muligt, ikke? Ja. Det er ret sjovt, men den tror jeg ikke personligt, jeg vil tage videre til, hvis jeg skulle opereres, for eksempel, ikke? Så skal det bare være der, hvor jeg har det bedste udfaldsrum. Ja, præcis. Ja. Yes. Nå, men hvordan står Danmark? Jeg synes, Danmark står rimelig fornuftigt. Vi er ikke sådan helt vildt bagud med vores digitalisering, sådan, som man kan se i Tyskland. Vi har heller ikke den forkerte idé om, hvordan man laver en national sprogmodel, som Sverige gør. De vil jo træne den fra bunden. Og det er vigtigt, at når man læser forslaget der, at man læser mere end overskriften, fordi det foreslår vi jo på ingen måde. Det giver ingen mening at konkurrere med sådan nogle som OpenAI og Google og sådan noget, ikke? Men det vi kan gøre, det er, at vi kan anvende de stærkeste open source sprogmodeller, og så egentlig lave den her reinforcement learning, human feedback og andre ting oven på den selv, for en meget mindre investering. Der er allerede en fyr, der har lavet dansk GPT for et beskedent budget, sammenlignet med hvad der bliver foreslået her. Ja.
Så det er bestemt en mulighed. Der kunne man jo starte med at gå ind og prøve. Den er jo helt åben. Hvad siger du? Dansk GPT, den er jo helt åben, den side. Ja, men jeg har faktisk også snakket med skaberen, en rigtig fin fyr, og forbi hjemme hos mig, og vi havde en snak, og jeg vil da også sige, nogle af de ting, som han har gjort, også det jeg vil anbefale, man vil gøre, hvis eller når man laver en stor sprogmodel. Nu ligger der faktisk et forslag til behandling lige nu om 3-4 uger, om vi skal have en national sprogmodel, og det har jeg da tænkt mig at følge, og der krydser jeg da fingre for, at det forslag bliver taget seriøst af nogle folk, som har den rigtige grundforståelse til at træffe den rigtige beslutning. Ikke? Jo. Erik, det var mega fedt, at du kom forbi. Det er meget interessant. Jeg elsker at nørde ned i det her. Ja. Og jeg er glad for, at du rent faktisk er i en tro og en overbevisning om, at AI det er på højde med internettet. Måske endda højere, ikke også? Fordi det sætter tingene lidt i perspektiv. Det er ikke bare en hyped trend, og det er virkelig noget, man skal tage seriøst, både som arbejdsgiver og arbejdstager. Ja. Så tusind tak, fordi du ville komme ind, og så tænker jeg, hvis du har nogle fede eksempler på, hvordan du har gjort det, Dansk GPT, det kan vi også linke til i show notes. Vi kan også linke til den her rapport, eller den anbefaling, I kommer ud med. Ja. Men så kan vi jo i hvert fald lige dele det, ikke også? Ja. Og hvor kan folk følge dig? Er det LinkedIn, eller hvis de gerne vil have derud? Ja, altså, jeg har en hjemmeside, som hedder erk.dk. Der prøver jeg at samle tingene lidt, men ellers er jeg... Og der er også et link til min LinkedIn-profil nemlig, ikke? Ja. Men ellers så er jeg meget på LinkedIn. Jeg skriver også for version 2 en gang imellem. Ja, det er sådan set det. Tusind tak, fordi du ville komme ind. Selv tak. Det var en fornøjelse. Tak fordi du måtte komme. Tak.